Ja, det er Dr. Claus. Jeg står ude i mit køkken, og jeg vil illustrere her, hvordan den danske grænsekontrol fungerer i dag. Er der reelt grænsekontrol? Det er jo spørgsmålet. Jeg har taget en si herude i mit køkken og sat tre tændstikker ned i sien for at illustrere den danske grænsekontrol. Den dansk-tyske grænse er 67 km lang, og der er grænsekontrol tre steder. Tre steder, tre tændstikker. Ja, og jeg skal nu prøve at illustrere. Nu kommer alle flygtningene. Ja, de kommer alle flygtningene. Ja, alle de forfærdelige flygtninge og terrorister, og jeg ved ikke hvad. Ja, og det lader til at. Ja, de flygtningene strømmer ind. Der er strøm i flygtningene. Ja. Så når Inger Støjberg siger, at hun gør noget og har lavet, at der er godt ved at grænsekontrol, de tager mange, så er det vist valgflæsk, eller ja, i bedste fald løgne. Ja, her kan vi jo se, at alle flygtningene og hvad de ellers tror, de forfærdelige flygtninge, de strømmer ind. Ja. Alle de flygtninge, det er forfærdeligt. Ja, de både stjæler og sviner og dræber og alt det der, de siger, de gør. Ja, de er forfærdelige. Ja, så må vi hellere stemme på Nye Borgerlige eller sådan noget, eller Dansk Folkeparti. Vi må have stoppet det der. Vi skal have bygget en mur. Ja, det er godt, vi har Trump, så han kan lære dem noget. Ja, det lader ikke til at. Der er en reel grænsekontrol. Nej. Ja. Måske er det bare løgn det hele, når de påstår, at det nytter noget, den grænsekontrol. Ja. Ja. Nå, ja, det var dagens lille illustration fra Dr. Claus. Ja, nu lukker jeg for tilstrømningen. Ja. Ja, ha' en god dag. Hej hej. Der svindler, stjæler, voldtager og dræber. De sviner, de svindler, de stjæler, de voldtager og de dræber. Der svindler, stjæler, voldtager og dræber. De sviner, de svindler, de stjæler, de voldtager og de dræber. Der svindler, stjæler, voldtager og dræber. De sviner, de svindler, de stjæler, de voldtager og de dræber.